Hej, jeg hedder Kenneth Geisel, og jeg arbejder som freelance konsulent med open source ting i det hele taget. Jeg arbejder har gjort det de sidste snart 7,5 år. Efter jeg har arbejdet som fastansat i en del år, så har jeg fundet ud af, at den her freelance tilværelse, hvor man er projektansat, arbejder på kortere eller længere projekter, typisk fra fra 3 til 18 måneders projekter. Det passer godt ind i den måde, jeg er på. Det betyder også typisk, at man ikke er sikret at have et arbejde om 3 måneder eller 6 måneder. Og det er en del af charmen. Jeg er softwareudvikler, hvor jeg primært arbejder med at skrive den bagvedliggende kode til websites. Hvor det ikke er en gang imellem, så arbejder jeg selvfølgelig også, hvor jeg laver selve det der er inde i webbrowseren, men mest alt det der sker bagved, det brugeren ikke ser. Så det er meget det er både skjult, men det er også der hvor de store udfordringer tit ligger. Det er der hvor man kan gøre en forskel på om et website føles let at bruge eller er tungt at bruge. Det betyder også, at jeg bruger mange forskellige teknologier hver dag, fordi i backend-delen, der er man meget ofte, bruger man både nogle programmeringssprog, jeg bruger nogle der hedder dynamisk programmeringssprog, som jeg lige kan komme ind til lige om et øjeblik, og så bruger vi også tit nogle databaser, og som er typisk er nogle store, tunge programmer, der er heldigvis nogle andre, der tager sig af og har lidt styr på, men jeg bruger dem meget ofte. I et dynamisk programmeringssprog, der er der ikke så langt fra, når man har tænkt noget, til man kan have skrevet programmet og faktisk har givet brugerne det, så de kan bruge det. Der er meget ofte en meget, meget kort udviklingstid. Og det giver en sjov dynamik i, at man meget ofte er meget tæt på sine brugere. Og der skal man altid tænke på, at man laver ikke software og websites for computerens skyld. Man laver det faktisk for de mennesker, der skal bruge det. Og derfor så er det vigtigt, at man laver nogle ting, som de godt kan bruge, som faktisk gør deres liv enten lettere eller bedre, eller på en eller anden måde gør dem til bedre brugere eller lykkeligere mennesker, eller hvad det nu er, de skal gøre. Jeg er uddannet på Københavns Universitet, hvor jeg har jeg har hovedfag i kemi, men jeg har bifag i datalogi. Og dengang jeg startede med at arbejde med starte på universitetet, der var internettet i sin spæde ungdom. Der var ikke noget, der hed websites eller lignende. Så da jeg startede, så var kemien det, hvor alt det spændende var. Det var først, da jeg var færdig, at man kunne se, at der var ting, der kunne være interessante for internettet, og jeg blev ved min studietid fascineret af internettet. Jeg var formodentlig den første i min familie, der overhovedet kunne stave til internet. For den første formodentlig af alle mine venner og gamle klassekammerater har jeg nok været den første, der prøvede at sende e-mail. Og derfor så var det noget helt nyt, og det var sådan et uudforsket land. Det var næsten som at være opdagelsesrejsen. Og det er derfor, jeg egentlig måske skiftede fra at være kemiker til at faktisk bruge mit datalogiske bifag meget mere. Så har jeg været så heldig, at jeg faktisk har tit, også som freelancekonsulent, men også som, hvor jeg var ansat, faktisk har arbejdet med begge dele, hvor jeg har programmeret kemiske eller biologiske ting. Altså har lavet programmer til kemikere eller biologer. Og der har jeg kunne bruge begge fag samtidig. Hvor min fokus selvfølgelig har været så mest på programmeringssiden, hvor jeg har haft kemikerne eller biologerne som brugere, og jeg har haft stor fornøjelse af det. Det stammer egentlig også fra min studietid. Da jeg startede på universitetet, var jeg DOS-bruger. Det var Microsoft og IBM's store styresystem på det tidspunkt. Men da jeg startede på mit datalogi, så blev jeg præsenteret for noget, der hedder Unix. Og det skulle man bruge som studerende. Det var Datalogisk Instituts officielle IT-system.
Og det havde jeg jo aldrig prøvet før. Det var jo kun noget store virksomheder og universiteter havde, så det havde jeg aldrig hørt. Jeg havde hørt om det, men jeg aldrig prøvet det. Og egentlig så var det bare en verden, som passede godt til min måde at arbejde på. Og da jeg så på et tidspunkt godt kunne tænke mig at have en Unix derhjemme, så havde jeg ikke den der 500.000 kroner, som sådan en Unix kostede. Det har man typisk ikke som studerende. Så jeg måtte finde et billigt eller gratis alternativ. Og derfor så blev det Linux. Og derfor så begyndte jeg at blive fascineret af den tankegang, der lå bag open source, som det ikke hed på det tidspunkt, men altså blev fascineret af den her idé med at dele den her program, man skriver. I virkeligheden minder det meget om hele den tanken bag universiteterne, at hvor man deler sine forskningsresultater, og her der deler man de programmer, man har skrevet. En af de store ting, jeg har haft stor glæde af, det er med ligesindede. Altså, jeg har også opsøgt ligesindede igennem brugerforeninger, user groups, som vi kalder dem. Jeg prøver at opsøge fora, det kan være på nettet, eller det kan også være i fysisk, hvor man mødes, og kan sådan sidde og snakke sammen og mødes, og det er ikke altid, man jo selvfølgelig behøver at snakke teknik. Man kan også snakke om alt muligt andet, men det at møde nogen, der faktisk har den samme interesse, på samme måde, som man ville måske gøre, hvis man synes, at fodbold er sjovt, så er det ikke sjovt at spille fodbold alene. Det er sjovest at spille i en klub. Så er det også sjovest, og man lærer også meget mere ved at faktisk være sammen med nogen, der har de samme interesser. Man kan ikke dække alle aspekter af et emne, og det kan man heller ikke af Linux. Så derfor så er det altid sjovt at være sammen med andre, fordi det kan være nogle af de andre har arbejdet med et andet delområde, og så på den måde kan man berige hinanden og lære hinanden. Det er derfor, kan man sige, at man kan godt gøre det alene, men det er ikke nær så sjovt, som når man gør det sammen med nogle andre.